Goddag, og nu skal vi lære at lave der en rigtig god cocktail. Lige så den vi har brug for på en varm sommerdag, selvom det ikke helt er det lige i dag. Nej, okay, godt. Lad os komme i gang. Du starter med at tage noget mælk. Det er meget vigtigt, det er skummetmælk, fordi det smager allerbedst. Så tager vi lidt appelsinjuice, det skal være klassisk. Og apropos cola, der skal også være klassisk. Nemlig, så vi har skummetmælk, klassisk appelsinjuice, klassisk cola. Godt. Vi starter med at så cirka åbne låget på mælken. Jeg gløder lidt fra dig, så det ikke lige kommer til skade. Så fylder du cirka en tredjedel op i glasset af mælk. Så tager du appelsinjuicen. Fylder du også lidt op i den. I mælken der. Og til det sidste tager du colaen og fylder resten op. Og det er meget vigtigt, når man lige åbner som cola, at man er meget forsigtig med den, hvis den er fyldt helt op. Ellers kan det gå galt. Okay. Så det kommer til at ligne sådan en blanding af bræk og cola. Ved du, at din cocktail er klar. Og nu vil jeg have en tilfældig til at smage på den. Er der nogen tilfældige her? Der var en lige der. Lige der. Nå, Magnus, du skal jo lige smage. Det smager faktisk godt. Hvad sagde jeg? Perfekt cocktail! Jeg må spille. Okay, det smager en blanding Det er sådan noget yoghurt. Ja, sådan en blanding af yoghurt og appelsin. Nå, fantastisk! Den skal man smage. Nutidsdagens smoothie. Og det var, hvordan man laver en god smoothie eller drink ud af almindelige hverdagsingredienser. Vi ses, drenge. Ja.